Hej og rigtig hjertelig velkommen til endnu en gang Kæres Corner. Det er mig en fornøjelse at byde jer velkommen i, skal vi sige, vinterens eller at efterårets vilde vest, vilde våde vejr. Det er i dag lørdag. Jeg skal lave lidt forklaring om min køretur til morgen søndag i København, selvom Lund Travbane. Og jeg sidder herinde, heldigvis inden, fordi udenfor sikke et møgvejr. Det regner og rusker, og jamen, og vi kørte vedløb i går i Billund, hvor det hele stod nede i stænger. Det er virkelig den sure tid for os aktive at være i det. Men sådan er det. Det er gamet, og som jeg plejer at sige, det er ens for alle, og det er det også stadigvæk. Vi løber lige mine ture igennem, og så har jeg valgt den her gang i Kæres Corner. Og jeg har prøvet at sidde og virkelig granske ved femløbene til København den her gang, og har fundet en blank, og jeg har fundet et stort skrald. Og jeg vil komme med dem, efter jeg har givet mine egne vurderinger på mine køreture, og der vil jeg samtidig lige give en forklaring på, hvorfor at jeg mener, at det her det er en V5-vinder, den blanke, og hvorfor det her det er en V5-skrald. Så det kommer jeg ind på, når jeg har været igennem mine egne ture. Og vi starter op i andet løb denne her gang. Der skal jeg ud med en hest, der hedder Elton H. Det er to års løb, hvor vi er nok, hvad skal man sige, bliver betragtet lidt som underdogs. Men det jeg vil sige til jer her, kære venner, det er Elton H. Hvis man går ind og ser dens første start i Aalborg sidst, der sad den altså uhjælpeligt fastlåst inden bag ved nogle heste op igennem opløbet, fik aldrig chancen. Og efter målet, da jeg trak ham ud, der tog han 3 skridt, så var han forbi nærmest dem alle sammen. Han var utrolig fin, og en vældig, vældig forberedt debutant for Lennart Jensen, må jeg sige. Jeg har store forventninger til den her på sigt, hvis den holder samme klasse fremadrettet og kan holde hovedet koldt. Om han går ud og vinder et løb som det her, det har jeg vel svært ved at tro med en hest som Eurodream, blandt andet i flokken. Men han kommer til på sigt og blive en rigtig god hest ham her, hvis han fortsætter den udvikling, som han startede op med. Så se op for ham og have med i noget tvillingsspil i hvert fald. Andet løb, der hedder hesten Tio Gilbak. Han er ude i 4-årsseriens finale i København. Han har ikke fundet den topform endnu, som han havde, som sagt i derbyet. Jeg var inde på det tidligere. Og han viste også sidst, at han ikke var lige så skarp, som han skal være. Men Kai melder altså, at det går fremad, og at formen bliver bedre og bedre og bedre. Og med det rigtige rygløb her, så skal han være en trivechance. Det skal han være i form af hans kapacitet. Men jeg vil se det først. Fjerde løb, der hedder Våbnet Bella Toft, er ikke nogen typisk sprinter, og står desværre så lidt forkert, da det er 1600 meter, og har fået det yderligste startspor, og hun er ingen lynstarter. Det bliver svært at komme ind i kampen i forhold til at vinde i hvert fald. Men hun er en god afslutter, og fejlen sidst i Skive tager jeg på min kappe. Den skal man bare se bort fra. Formen er fin på hende, og bliver der tempo på undervejs, så kan hun være en trivechance. Femte løb, nummer 1, Victor Fløt. Jeg mener personligt, det er en kæmpe fejl, at man i programmet har glemt at tippe ham. 1600 meter starts på 1, og i sin livs form vandt ganske let forrige gang. Og jeg vil sige, ja, han var ude i Montilløb, hvor han galopperede et par gange. Der er nogle justeringer i forhold til det, hvis den skal i monté næste gang. Det faldt ikke helt ud, men formen er intakt på hesten. Jeg forventer, at jeg kører med frem undervejs, om det bliver spids eller ryg på førerhesten. Det bestemmer og afgør jeg senere. Det afgør jeg ikke her nu. Jeg vil ikke løfte sløret for det her nu, men jeg kører i hvert fald med fra start, og jeg forventer, at han gør en god figur og kan meget nemt være en trivhest i det her felt. Syvende løb, der hedder hesten Key Largo. Den kørte jeg for første gang i Aarhus sidste gang. Tog en safety start, den har haft et par galopper i startøjeblikket og fik et godt løb. Sluttede reelt af og kom tættere og tættere i mål på en så god hest som Jeppe Jus. Nu husker jeg ikke navnet, men det er også ligegyldigt at gå ind og se løbet med den. Kom tættere og tættere på op igennem opløbet, og jeg forventer, at han går et lige så godt løb den her gang. Ejeren mener jo, at han er så, skal vi sige, voldsomt sindssygt hurtigt fra start, så jeg bare sidder i spids her. Det ved jeg ikke, om jeg gør, men jeg prøver selvfølgelig, og jeg forventer, at hesten den går et topløb og er med blandt de tre. 8. løb, 7 Armstrong Racer kører jeg her. Han kommer tilbage efter noget pause og behandlinger, har været forbi Jonas Tonell et par omgange, og træner melder alt vel med hesten, og mener, at hesten faktisk kun er gået frem og blevet bedre efter det. Så
Jeg glæder mig lidt til at køre ham og se, hvor han er henne, men det er klart, at han er max en outsider i første omgang og skal ses an, om han fungerer bedre, efter han har været forbi dyrlægen. Så vi ser, hvad der sker. Jeg kører et afventende løb, og så skal han komme med en potentiel afslutning. Hesten er i bund og grund ret god, hvis det fungerer for ham. 9. løb, Donatella Garbo. Ud i 3-års-series finalen. Mange vil nok synes, så tag lige og give ham lidt ferie. Nu har han da også gjort mange gode starter. Ja, det har han, men det har været med overskud hver gang, melder træneren tilbage og hugger lige i fodret, når han kommer hjem. Og vi er rigtig træt på noget og har bare gået det ene topløb efter det andet. Så det er klart, at da Lindhardt gerne vil have, at vi lige har en start eller to, inden at vi pakker ham sammen, jamen så er det jo oplagt, at han går ud i en finale som den her. Og trods han har 60 meters tillæg, så tror jeg på kæmpe vinderchance. Han er ikke nogen lynstarter fra start, men han skal nok hurtigt komme med fra start og komme til at sidde med i en god ryg op undervejs. Og så kender vi hans afslutning, hvis han sidder med fremme, da der mangler 500 meter, så skal han have en vinderchance. Jeg tror på ham meget, trods han har 60 meters tillæg, men har også respekt for de andre heste, så han kan gå et topløb og gå en kanontid, og så kun blive nummer 2 eller 3 alligevel. Men jeg tror på ham. 11. løb, der kører jeg min sidste chance på dagen, det er Call Me Bagnely. En hest, vi selv har i træning, har været hos os i et par måneder efter Bornholmer-opholdet. Efter lidt småjusteringer, vi har gjort og lavet, så synes jeg faktisk, at hun har trænet formidabelt godt. Og gik et rutineløb i Aarhus for en 14-dages tid siden, hvor jeg kørte 20,5 med hende i hånden. Uden at gøre det mindste. Så jeg forventer, hun går et godt løb her. Om hun kan vinde, eller være, ja, hvor hun ender, det er altid så svært at sige. Men jeg vil sige, umiddelbart, så skal vi vel lige se hinanden først. Men hun har trænet godt, og jeg bliver ikke forbavset, hvis hun er blandt de tre. Så vil jeg lige slutte af med, som jeg jo indledningsvis sagde, den blanke til V5 og det helt store skrald inden for V5. Og den blanke starter vi med. Anden afdeling, nummer 4, Victory Island. Jeg så hesten sidst i opvarmningen. Jeg så hesten sidst i løbet. Og den måde, den bare dansede rundt på banen på, det gør altså, og den hurtighed, den havde benet, det gør, at jeg er stangsikker på, at det her, det hedder spids og slut. Den tager spids inden for gær. Hvis ikke den gør det med det samme, så kører Sten frem på første langside, så sidder han der, og så er den overlegen i det her felt. Det er dagens sikreste vinder fra min hånd på dagen. Det helt store skrald, og det er et stort skrald. Jeg har prøvet at lure en rigtig stort skrald af, altså sådan virkelig en hest, der godt kunne give en 20-30 gange pengene og sjov at have med. Den finder vi i sidste afdeling. Hesten, den hedder her Right or Wrong. Jeg har haft fornøjelsen af at køre den her hest et par gange selv på Falster, og den har gået nogle fantastiske gode løb på kanon gode tider, når man tænker Falster-tider. Slået gode heste, været kort slået af gode heste, blandt andet Vaxe Vigo og lignende. Jeg synes, den her hest med det rigtige rygløb, og skulle der blive lidt køring på undervejs, så han sidder rigtig til Christian med hesten, så er jeg sikker på, at det kan være den helt store luring. Hesten er i bund og grund en rigtig kapabel hest, så med lidt garderinger på, så vil jeg sige, tag den med for, som det helt store skrald. Det er klart, at det skal flaske sig. Det er klart, at favoritterne måske skal have den dårlige dag, men det er i bund og grund en god hest, og det er en, man hurtigt kan overse. Så storskraldet fra Kærs Corner, den hedder Right or Wrong i sidste afdeling. Med disse ord skal vi bare skynde os og sige rigtig god søndag til jer alle sammen. Husk, at travløb ses på Lunden. Det gør det også den her gang. Som det skulle det være regnvejr, så tag paraplyen med. Det kan altså hjælpe en del. Vi ses derude. Hygge.